Vi skal finde sygemønstret for en taske, og det gør vi så ved at opstille et udtryk, der beskriver sygemønstrets omkreds, og udtrykket er ved x og y. Og så skal vi også bestemme sygemønstrets areal for en funktion af x, når omkredsen er lige med 100. Og så bestemme x således, at sygemønstrets areal bliver størst muligt, når omkredsen er 100 cm. Og så får vi både bredden, som er 2x, og højden, som er 1y, og så halvcirklens radius, som er x. Og det vil så sige, at vi bruger diameterne, som der er 2x, som passer med bredden, og det skal vi så bruge til en omkreds på 100 cm for at udtrykke arealet. Yes. Og vi har fundet ud af, at det udtryk, vi kan lave for omkredsen af sygemønstret, det er 2x plus 1y, og så 2y plus 2x plus pi gange x. Og så skal vi sætte det af lige med 100, når vi skal prøve at bestemme sygemønstrets areal, som vi laver som en funktion af x. Og det gør vi, og når vi gør det, så den formel, jeg lige har nævnt, sætter vi bare lige med 100. Og så for at vi kan finde arealet, bliver vi nødt til at separere de to variable, så x og y. Og så står der 2y er lige med 100 minus x, parentes 2 plus pi, parentes slut. Og det er det samme som y er lige med 100 minus x, parentes 2 plus pi, slut parentes divideret med 2. Og så skal vi finde arealet som en funktion af x og y. Og der har vi arealet er lige med 2x gange y minus en halv gange pi gange x i anden. Og så sætter vi y ind i arealets formel. Så der står a af x er lige med 2x gange 100 minus x, parentes 2 plus pi, parentes slut, divideret med 2, minus en halv gange pi gange x i anden. Og det kan vi så reducere, så der står det samme, bare hvor vi har reduceret totallerne. Og det kan vi derefter beregne, så der står ax, og så sætter vi kolon lige med 100 gange x minus x i anden, gange parentes 2 plus pi, parentes slut, minus en halv gange pi gange x i anden. Og så kan vi... vil du tage det? Ja, det kan jeg godt. Så skal vi definere for at finde maksimum. Og der har vi lavet en formel, som er dA, parentes x, slutparentes, kolon er lige med d, divideret med dx, parentes a, parentes x, slutparentes og en dobbelt slutparentes. Og så definerer vi så a af x, og det giver så, når vi definerer det, så bliver det 100 minus parentes 3 gange pi plus 4, slutparentes gange x. Og så sætter vi den afledte funktion til at være 0. Så vi siger dA parentes x er lige med 0, og så laver vi så solve på det. Og det bliver så 100 divideret med 3 gange gange pi plus 4. Vil du tage? Ja. Og derefter så kan vi bruge xmax funktionen, så der står xmax kolon lige med right solve, og så har vi den afledte funktion af x, og så siger vi bare lige med 0. Og derefter får vi så svaret 4,44891, og så regner vi også lige a af xmax, som giver 372. Og det kan vi så sætte ind, eller så kan vi så lave en graf, hvor både den funktionen er og den afledte funktion, hvor man kan se, at
toppunktet, eller det maksimum, det er op i 4,45. Og det vil sige, fordi at funktionen den hedder plus 0 minus. Og det vil sige, det er det lokale toppunkt. Og så passer tallene i forhold til vores udregninger. Og så en konklusion på det hele, så vil det sige, at vi har opstillet udtrykket, der beskriver sygemønstrets areal, som vi har lavet til parentes 2 gange y plus 2 plus gange x gange x plus pi gange x. Og så har vi så bestemt sygemønstret for en funktion x med omkredsen på 100 cm, hvor vi så har skrevet parentes a, parentes x, kolon lige med 100 gange x minus x i anden, gange, hvad hedder den der? Parentes 2 plus pi, parentes minus en halv, gange pi gange x i anden. Og så har vi så bestemt det største mulige areal for sygemønstrets omkreds, som så bliver 100 cm, som så er 7,45. Nej, 45.